I dag har jeg flyttet skole og klub. Skole, det var sidste uge, tror jeg det var. Og klub, det var den samme uge. Så se her. Her har jeg fået sådan her bukser. Hvor er det fint. Hvad er det? Ja, flotte. Dem skal jeg tage på i morgen til træning, hvis det bliver ikke så godt. Fordi sidste uge, eller var det sidste uge, så var der virkelig meget regn. Der var en gang, når jeg spillede i min gamle klub, det hedder B900, eller der er nogen, der kalder 9'erne. Der regnede det til helst til, og jeg kom hjem med en badebassin. Jeg kom ikke hjem med en badebassin, men jeg var helt våd. Jeg tog alt mit tøj af, og så var noget nyt på. Og den her, jeg kommer til at bruge den her til træning. Så jeg kan også gå med i den her, jeg kan også lege med den og gå med den. Den har jeg også fået. Der står navn på, så er der også den her. Og den skal jeg spille med til kamp. Og ja, jeg er gået til idræt og gå ud med nu er det sommer måske. Og den har jeg fået. Den er bare flot. Og ja, den skal jeg bruge måske i morgen eller i år, men det bliver fint vejr. Okay. Og så navn på. Den kan også bruge, eller tøj, som jeg har fået, det kan jeg bruge til at gå i rundt til strømperne måske. Den er godt. Her er strømperne, som jeg har fået. Dem skal jeg jo kun spille med kamp. Jeg skal spille kamp, så skal jeg bruge den. Og så har jeg den her. Her, der står slag på den. Det kan I se her. Ja, det kan også gå med. Den skal også spille kamp. Den her skal spille kamp i med, altså. Så ja, det var det. Resten af huset er væk. Husk at like og kom med nogle kommentarer. Ja, hvis der kommer altså mange kommentarer, så laver flere og flere videoer. Så ja, farvel. Husk like og kommentarer. Like, og jeg vil gerne have nogle kommentarer. Hvis I kan skrive noget i kommentarer, eller i en af de andre videoer nogle kommentarer. Hvis jeg skal lave en video om noget, for eksempel, så skal det nok ske noget, tror jeg nok, måske. Så kom ind på, hvad det er. Husk at like og abonnere. Hej! Der kommer flere videoer, hvis I like.